simpelthen på safari-tur her i Sydafrika. Vi er i et game resort park, hedder det, hvor de har all the big five. Vi er færdige med vores safari-tur. Vi sidder lige og får noget mad hurtigt. Så lækkert det her, det ser ud. Det lækkert. Det var bare en virkelig spændende tur. Det var det virkelig. Vi kom virkelig tæt på dyrene, altså. Hold da. Så vi her i sådan et lækkert sted. Nævde det, siger vi. Og så sender vi udsigt ud til det her. Det var faktisk rigtig godt vejr i dag. Det var, sådan, det var ikke for varmt, så de her dyr, de var faktisk rigtig meget fremme. Som I kan se, så var vi mega tæt på løverne. Vi var tæt på alle de her dyr. Det var kun elefanterne, som vi ikke kom så tæt på. Det var rigtig spændende. Vildt spændende.